Så, fest! Der er fest! Fest i huset! Der er fest! Der er fest! Fest i huset! Ja. Jeg er overrasket over, at jeg kan fælde det op. Der er... Nej. Der er fest! Au. Kan du tælle til 3? 1. Sådan. Gå, jeg gør. Flyt dig. Værsgo. Okay. Nå. Jeg er en kaktus nu. Ikke alligevel. Kender du mig røven? Smag min køber. Det er på mig. Gitte. Jeg har skidt i mit luk. Tidsmand! Søren, hjælp mig. Hvad laver du? Jeg får politiet efter mig. Hvad har du lavet? Det er første dag. Ja, første dag på arbejde. Jeg er allerede politiet efter mig. Jeg ved ikke engang, hvad jeg har gjort. Jeg kom bare til at skyde nogen, tror jeg. Hjælp! Hjælp! Så kom ind med dig. Nu har vi begge to politiet efter os. Kan du så komme med her? Shit! Kan du så komme med? Jamen, hallo. Du skal have et lift. Skubber på tusen. Stol på mig, jeg er den bedste til at køre. Jamen, jeg stoler på dig. Jamen, det er smukt allerede. Stol på mig. Ja, Jeg er så god til at køre. Ja, det kan jeg se. Ja, følg Power. Han ved, hvad han laver, som du kan se. Yes. Ja, følg Power. Han ved, hvad han laver. Jeg var vejen! Ja, det var han i hvert fald. Ja, wow. Så skal vi herover. Sådan. Det var også en del af eventyret. Der skulle vi også have drejet. Så drejer vi her, Power. Hej. Hej. Og kører der ordentligt. Kan du så køre ordentligt? Jeg kan ikke køre. Oh shit, du lagget der. Det er sådan noget, jeg kan. Altså, vi skal dreje. Den lygtepæl, den skulle også renoveres. Jeg kunne ikke lide pælen, okay? Jeg forstår det egentlig godt. Vi smadrer hele byen. Oh shit, de flyver bare rundt. Oh my god. Oh god. Oj. Wow. Wow. Det var mit ultimate move. Ja, det tror jeg på. Okay. Bare direkte ind i en lastbil. Flyt dig. Wow. Der var en kantsten. Okay. Lastbiler, det er lige meget. Kantsten. De kan bare stoppe alt. Ja. Rip Øj, politiet. fløj. Wow. Oh shit. Der er en pæl. Den vil jeg op i. Yes! Duk. Så er der mål. Husk at betale tolden. Oh. Wow. Ej, tæt på. Du mest lige den bil der. Jeg vil lige prøve noget. Okay. Split. Jeg vil også gerne prøve noget. Det var også en del af eventyret. Og jeg vil prøve, jeg tager en normal bil, og så kører jeg mod dig, Andreas. Jeg vil med. Jamen, så kom. Okay, så går vi væk, politi. Er du klar? Ja! Så kører vi. Er du klar, Power? Oh shit! Wow. Nå, men den her bil her, den har da set sin bedre dag. Hvad fandt der dog? Vi mangler lidt nogle døre. Vi er nøgen næsten. Trækker det over på din side, Power? Ja, det tror jeg lidt.
Vinduet er godt nok så stort i dag, hva'? Pas på, Power. Wow! Au, au! Jeg tror, den sidder fast nu. Ej, den sidder fast! Hjælp! Ja! Jeg tror, vi skal have en ny bil. Power, vi tager en politibil. Vi kan godt. Jeg tror på det. Det er min bil. Jeg har en politibil. Er du live, Power? Jeg er snart ikke mere i hvert fald. Kan du så komme ind? Kom ind, kom ind, kom ind. Ja, tak. Yes! Nå. Hjælp! Efter ham! Han skal fanges! Vi er politiet nu. Shit, vi mangler et dæk. Vi kommer! Vi kommer og fanger dig! Vi er de nye politibetjente. Yes, jeg hedder Claus. Jeg hedder Gert. Det er rigtigt. Det er en drej. Hvad fanden, Gert? Prøv at se foran bulen. Jeg kan ikke engang dreje. Ja, så gutter, vi har ham. Vi tager ham nu. Politi! Hvad fanden? Der er en, der kalder mig for en loser. Hvor er han? Det er os. Du er fanget nu. Power, ud. Power, ud. Ja. Der er en politibil lige her. Au. Nej. Det var Peter. Ja, det kan vi også kalde mig. Jeg hedder Claus. Au. Jeg kommer og redder dig. Jamen, så har vi begge to vores egen bil nu. Ja. Og det er den her, vi kørte i før. Au! Hvad fanden? Jeg blev bare trumlet af politiet. Jeg er stok. Jeg hjælper dig! Au! Jeg fik bare politibilen lige i smasken. Shit, du døde. Ja, sgu da. Han kører lige der, Andreas. Ham der. Jeg kører lige røven af ham. Han er bagved os. Hvad fanden det? Okay. Det var minds. Hvad fanden? Den bil der. Ja, så flyt dig dog! Hvad fanden? Men der er bare sådan en eksploderet bus herovre. Det er ikke mig. Nej, slet ikke. Au! Kan du så komme ned nu? Nå! Au! Hvad fanden laver I, mand? Det er sgu da hærværk. Ja, det er hærværk. Jeg ved ikke mere nu. Okay. Tak for hjælpen. Au! Okay. Det er et bot. Nej, jeg er en civil bilist. Jo. Jeg er civil. Nu kommer jeg. Jeg er civil nu. Nej. Jo, jeg kører godt. Jeg er civil. Nej. Kæft, det Du skræm. synes så lige, vi hører. Oh shit. Ja, jeg kører galt nu. Nej. Jo. Nej. Du synes så lige, vi hører. Nej, jeg kører godt. Eksploder! Skyd ham! Wow! Der røg min dæk. Nej. Eksploder! Au. Okay. Vi fik ham. Nu synes jeg lige, at vi hører her. Nej. Jo, nu skal vi lige have en kamp. Au! Der er sgu ikke nogen chance, mand. Nå, men er I klar på at prøve en mission her? Ja. Jeg tror jeg bare lige skal lade være med at have politiet efter jer. Au! Jeg ved ikke, Power, kan du ringe til Lester? Ja. I skal bare komme herind, når I kan.
Jeg hører folk skrige. Jeg kom ind, okay. Jamen, jeg tvang jer bare ind. Okay, så kom ind. Oh my god, den drejer, hvor det irriterende det her. Jeg skulle have lavet bulletproof. Nej, den sidder fast. Sådan der. Ej, det er løgn. Det er løgn, hvordan kan jeg sidde fast sådan her? Nej, Dash. Ja. Så du fast? Ja, jeg gør. Og bare herover, Andreas. Jeg tror, det mest åndssvageste, du nogensinde kan se i det her, det er, hvordan man sidder fast sådan her. Jamen, vi skal lige have en bil så. Perfekt. Vi skal lige hjælpe Power med at få den der leveret. Sidder den så meget fast, at du ikke kan gøre noget, eller hvad? Yep. Wow. Det er virkelig åndssvagt. Så inden du kører ind i mig, så prøv lige at se, hvordan jeg sidder fast. Ja, jamen, jeg er fuld på vej. Prøv at se den der kantsten, der er lige her. 2 sekunder, jeg skal lige. Prøv at se, jeg kører lige nu. Jeg kan ikke engang køre. Er det ikke? Det er fucking dumt. Sådan der. Wow. Hvor er det dumt. Ej, hvor kører den godt, Power. Men altså. Er det nu her med, hvor jeg skal sige held og lykke? Jeg siger held og lykke til dig herovre. Jamen, det gik jo meget godt. Nå. Klap. Jeg prøver at lande. Det ser farligt ud, det der. Klart. Så du er til at give den. Det gik det meget godt. Så bare ind i hangaren med den, hvis du kan det. Ellers så tror jeg kun, det er mig, der kan det. Det ved jeg faktisk ikke. Au! Det kan du også. Your personal aircraft has been destroyed. Hey. Jeg ringer lige til min forsikring. Jeg kan bare se spidsen med... Er det dem, vi får? Ja. Dem skal køre på. Er der kun 2? Jamen, så er det jer 2. Vi køber. Yes! Hvad fanden er det her? Jeg ved det ikke. Er der plads til mig også? Hvad fanden? Nej, der er ikke plads til mig. Jeg kan hæppe på jer. Hvor sjovt. What the fuck? Wee! Yeah! Jeg stoler på jer. Wee! Kan du så flyve lavt? No, shit! Du skal flyve lavt. Nej. Vil du prøve den? Eller... Au! Du gik ind i blenderen. Hvad fanden? Der sad bagpå. Hvad skulle det til for? Du gik selv ind i den. Nej. Ej, det er nervepigerne. Det var sgu ikke så godt, det her. Der var en af dem der også. Ja. Den skal jeg nok tage. Jeg er glad for den her cargo herovre. Den lige præcis ikke landet i vandet. Og det var heldigt. Ja. Den er lige herhen ved vandkanten. Tror jeg da. Eller hvad fanden? Jeg kan ikke finde cargoen herovre. Så vi er enige om, det er en stor kasse, der burde være til at få øje på, ikke? Jo. Skide godt. Det er fordi den ikke engang er landet endnu. Men sidder den fast op i luften? Jeg tror legit den her herovre, den der stok i luften. Nej. Ja. Ja, tis. Og selvfølgelig har jeg et lille dårtested lige her. Ja, det er typisk. Oppe i de høje bjerge her. Nå ja. Nu vil du hellere have den, der sidder fast op i... Nej! Jeg havde parkeret på togskinnerne med mit fly, og så kom der lige et tog. Hyggeligt. Ja. Ja, jeg kunne godt få den i luften. Nice. Det er så vigtigt.
Men jeg har et jet, der er træls, det har jeg. Au! Jeg har faktisk et jet, der er pisse irriterende. Det var da lige godt satans. Okay, hvis man er et fly, så kan man bare trykke i over hangaren. Ah, okay. Det var lidt svært for mig, for jeg skulle danse ved sådan en bjerg. Ja! For helvede, nu stopper du kraftedeme. Kraftedeme! Jeg har bare et jet, der bare targeter mig lige nu. Kraftedeme hævn, nu kommer du her. Jeg skal lige have gjort sådan så, at... Nå, hvem er der nu, der bestemmer, hva'? Ja. Bitch. Det er aggressiv i dag. Ja, i hvert fald. Det gjorde du i hvert fald, og jeg hørte det. Nej, det gjorde du ikke. Nej, jeg hørte ikke noget. Jeg skød efter en jet med min deagle. Det er godt. Prøv at se, Andreas. Bliv ved med at kigge på jetten. Det er din deagle, der gør alt arbejdet. Lige om lidt. Ikke tænk på de 8 missiler, jeg har skudt efter den. Det var alt sammen din deagle. Jeg gjorde det! Ja, lige præcis. Alt sammen dig. Wow, wow, wow! Hvorfor er der så mange? Jeg prøver at hjælpe jer. Der er kun mig oppe i luften lige nu. Wow, der er en cargo-bob. Hold da op. Wow, cargo-bob. Wow! Der er en Joker. mand hernede. I'm the Joker man. I'm a gamer, but I'm a noob. Hvad siger du dog? Andreas, er du inde i hangaren? Jeg kan godt komme ind i hangaren. Nej, det skal du ikke. Nå. det skal du ikke. Nå, okay, det var så det. Fordi at Power han flyver, eller Power han tager hen til hans arkade. Og der skal du lige flyve os hen. Gør det. Ja, no. Ja, no. Yes. Au. det var et high five. Ja, det var det i hvert fald. Det var sådan slask af for helvede. Du er en hund. Okay. Nå, okay. Det var bare sådan, det hilser vi. Slask. Det var sådan, Nå. Oh. What? Ups. Ja, jeg har et ansvar. Der er mange, okay. Kun nat dernede. Hold da kæft. Jesus Christ. Det var set skid ud. Jeg er tyndskidet, vi beklager. Der er turbulens i luften. Det er for meget tidekaos. Så skal vi lige række det ned. Det tør jeg ikke, jeg er bange. Jeg vil gerne ud. Jeg vil gerne ud. Jeg vil gerne ud. Oh shit! Wow! Jeg så det der udefra. Så det godt ud. Nu ved jeg godt, at det ikke er sådan det pæneste at sige, men det lignede meget en tragedie i historien fra 2001. Gjorde det bare. Altså, I styrte direkte ned i den højeste bygning. Come on. Nej, okay. Jeg vil spille computerspil. Jeg vil med. Jeg vil ud. Skal jeg tage jer alle sammen ind, eller hvad? Ja, jeg bare gør det. Nu skal vi spille forelskelse. Hvor meget kan vi lide hinanden? Ikke nok. Nok. Er du klar, min dreng? Jeg er helt klar, min elskede. Charles for Charles. Okay. Så hiver vi i håndtaget. Jeg vil ikke. Okay. Langdas. Hold da op. Jeg er simpelthen bare. Damn, du er varm ved mig. Ja. Charles. Charles. Jeg går lige ud og finder ham. Er han overhovedet med i din organisation? Ja, det er han. Jeg har ellers inviteret alle sammen med ind. Nå, okay. Men Andreas, du skal komme herover. Jeg hygger mig i min pool. Jeg kommer og henter dig. Jeg hygger min pool nu. Jeg hygger min pool. Det er min pool nu. Jeg ejer den. Jeg kommer lige og henter dig.
Hej. Oh. Du skal køre den her. Skide. Don't let 120. Okay. Han skulle flytte sig. Han har ikke set det. Kommer du, Søren? Nej, du kører bare. Au. Bang bang. Skyd. Au. Dø. Nå, det var lige her. Ja. Nå, Power, hvad har du til os? Jamen, nu skal du se. Jeg kigger. Det var lokummet. Jeg skulle lige skide. Hej. Jeg skulle lige skide. Den er grim. Aggressivt. Den er grim. Den er pæn. Okay. Den er grim. Den er grim. Så Den vi skal... er vi skal i hvert fald derovre, så skal vi spotte kameraet og hvad der egentlig er derinde. Så ham her skal vi hacke hans telefon. Vi skulle dreje. Det skulle vi. Andreas. Vi skulle dreje. Ja. Du kører. Okay. Au! Hvad fanden? Hej. Hej. Og du croucher med at trykke kontrol, så croucher, så står du på hook. Okay, de fandt mig. Okay. De kunne godt se mig igennem. Hvad fanden? De bruger hacks. De bruger wallhacks. Det gør de. For satan. Au. Shit. Wee. Au. Jeg trillede ned i bakken. Så står jeg overhovedet ned i bakken. Go. Hvor det er sjovt, lige dengang da du sagde au, trillede ned ad bakken, der væltede jeg legit ned ad bakken. What? Okay. Timing. Ja. Søren. Der er en hund. Hvad fanden siger du? Der er en rev. Jeg vil også gerne med. Vil du sidde ham bag i, måske? Det må jeg væk. Det er farligt, det der. Jeg vil sidde bag nu. Oh shit! Hvorfor tror du, jeg sagde, det er farligt, det der? Jeg har slet ikke set den. Sådan, nu sidder jeg bagved. Er du sikker på, at du tør det? Jeg måske kommet Nej, til at... det gør jeg ikke. Charles. Jeg vil gerne have... Hvad siger du dog? Saus. Håber du falder af. Nå. Hvad fanden? Den er virkelig mærkelig at køre i, den her også. Altså prøv at se, hvor meget den sådan glider. Yay! Også mig. Jeg vil også ud. Jeg slask madplasker i jorden. Jeg vil sidde bagved. Så kan I holde i hånden derom. Ja, nu holder vi i hånden. Prøv at gå i first person. Oh god. First person, det gør du på V. Det er Joker. The Joker man. Hvad hygger I derom, eller hvad? Vi laver kriminalitet. Vi skulle næsten klæde sig som Joker Kan du boys. se den her? Nej, den ser farlig ud. Greb. Jeg har også en. Jeg holder den nede nu. Nu skal vi dø. Okay. Jeg Lever overlevede. jeg stadig? Ja, det er fordi Power han ikke har friendly fire på, når vi er hans associates. Jeg har ikke sat det på. Nej. Det skal jeg meget gerne. Bitch. Og så testet. Au! Okay. Jeg bliver slasket på. Wow! Okay. En bil, der fløj. Hold op. De flyver, fordi der er den der pæl i vejen. Ah. Der er en pæl i vejen, så kører de bare fuld speed over den, og så flyver de bare. Ej, det er ikke så sjovt. Wow, au! Hvad fanden har jeg gjort? Jeg kan ligne jer begge to. Jeg tror, Stop. Nej. Hunden. Hvorfor kalder alle sammen mig en hund i dag? Hvad ligner den? Jeg er en rev. Miau. Tjek det shit. Hvad fanden? Driller. Ja, det ved jeg da godt. Glem mig op. Sig det til min mor. Nej. Jeg siger til min mor. Ja.
Wayne. Det er en måde. Det er en måde på at gøre det. Du fløj godt nok langt væk. Ja. Wow! Wow, den pæle, okay. Okay, clean. Ja, planer. Så bare lige se, om I var vågen. Wow. Det skal den gøre. Jeg har haft mange close calls, men jeg har reddet dem. Jeg spiser medister. Jeg har begge medister derude i fryseren. Kan du så gå ud af bilen? Det er min bil. Kan du så gå ud? Det er han i bil. Yes. Kør forkert vejbane. Det gik jo strygende. Sådan der. Så er det sådan her. Der. Jeg tager lige her. Parker ordentligt. Jeg ved det. Sådan. Den sagde stop. Ja, det gad jeg ikke. Det gad jeg da ikke høre på. Stop! Nej, jeg vil ej. Jeg har kraftedeme ikke bestemt. Take the briefcase from him. Jeg er klar til at skyde. Jamen det er godt. Nu skal du også bare. Jeg er klar til at køre ham over. Sådan. Godt kørt over. Tak. Lad mig skyde en flare op i luften. Ja, gør du det. Du kan også tage dem, der er foran os. Nå. Nå, nu er vi heroppe. Ja, det er vi. Nu er vi her. Man kan se min hånd igennem vinduet. Ja. What? Det skal den gøre. Så er vi sat med klar igen, gutter. Ja, for helvede. Ja, for satan. Yes. The bitch. Nå. Så er det dig, Andreas. Det kan man også. Hvad laver du, knæk? Du skal ikke bare stå lidt ude på vejen. Du fløj ikke, mand. Hvad satan? Ja, det er sådan noget, jeg ikke kan. Hvad laver du dog? Kan du så flyve nu? Nej. Kan du så? Kan du så? Tak. Nu synes jeg lige. Au. Oh, shit. Nu synes jeg lige, vi hører her. Kan du så komme ind? Jeg kommer ind nu. Ikke mere nu. Okay. Kan du så... Woo! Break games. Ja. Og jeg har et HP tilbage. Kender vi ikke noget til. Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Vi skal lige være bilen. Det har jeg aldrig gjort i online i lang tid. Nej, same. Det er så mærkeligt at se. Ja, plus det koster $5 også at gøre. Også fordi den bliver beskidt lige om lidt igen. Ja, den gør. Ej, hvor er den pæn. Prøv lige at se, hvordan den skinner. Hold Nu, op. det kommer slet ikke af. Bare totalt ødelagt os. Ja. Den blod er der stadig. Sådan. Kæft, hvor er den grim. Det får jeg ud. Ja, det siger jeg også. Og så den her herovre er også en midrange. Den grønne herovre. Ja. Grønne. Ja. Hvad satan, du er nøgen? Ja. Jeg er ikke nøgen. Jeg har underbuks på. Du er stripper. Siger du dog. Ikke endnu. Ikke endnu, siger han. Hvad er status for jer? Jeg er stadig i gang med at køre op. Ja. Jeg er sådan lidt mere en offroad fyr, hvis du kan se det. Jeg så dig lige ude af øjenkrogen. Alle biler kan køre offroad, hvis du er modig nok. Jeg er altid modig. Det er det, jeg ved. Betryggende. Nu kører jeg i vand. Det er en dum idé. Jeg prøver at komme op. Det var godt. Sådan der. Javel. Der
Sådan der. Nice. Nu tager vi igen. Nej, jamen det var da ikke så meget, du mistede. Det er ikke så galt. Heldigvis. High five. Hallo. High five. Nå. Au. Okay. Wow, au. Fuck. Oh shit. Oh. Du må ikke mobbe ham. Bitch. Wow. Nå, den her den hopper ikke så meget åbenbart. Ups. Jeg blev splittet i stykker. Prøv lige at gøre det igen på den her power. Okay, lidt gør den. Er det ikke? Wow! Au. Hvad fanden, jeg sidder... Power, hjælp mig! Jeg sidder fast! Sådan, så sidder du fast. Ja, sådan. Hjælp mig! Det er fint nu. Power, hjælp! Ja. Power, hjælp! Jeg har dig nu. Det var godt. Tak skal du have. Mange tak. Ja. Det var godt. Oh shit! Wow! Nej. Ja, au, ind i træet. Au! Kan du så få... Okay, ikke alligevel. Kan du så få... Hvad fanden? Ej! Hvad vil I bag? Hvor vil I sidde henne? Au! Hvad fanden? Hvad fanden bilder han så ind? Det ved jeg da heller ikke. Hold da op. Jeg tester bare lige min våben, som sådan, kan du så lade være med det der? Der er blevet sagt, der skal være stille efter klokken 10. Klokken 10, så... ups. Hvad fanden? Au! Jeg vil sidde bagved. Så må vi hellere køre ordentligt. Ja, det må vi. Oh god! Vildt nok, du overlevede bare. Jamen, nej, skal jeg ikke sætte mig om bag? Vil en anden ikke køre? Jeg vil gerne sidde bagved. Jamen, det gør jeg også. Hvad laver du? Søren, hvad laver du? Jeg står sten, saks, papir med power. Jeg sten, saks, papir. Wow! Jeg skal nok køre ordentligt. Ja, det er godt. Wow. Au. Hjælp! Power, hjælp mig! Kan I så køre? Nej! Hjælp mig! Jeg skal væk! Hjælp! Jeg drukner! Hjælp! Bilen virker stadig, men jeg drukner! Hjælp mig! Hjælp mig! Jeg kommer! Jeg har der power! Fuck af! Lad mig køre min bil! Jeg bliver bare skudt. Nå, men der holder bilen jo egentlig også meget godt. Ja, jeg tror faktisk ikke, den er gået i stykker. Nå, alligevel. Jeg missede. Det skal fejres. Au! Han skød mig i luften. Og gjorde han? Ja! What? Det var nice. Au. Flyv, sommerfugl! Flyv, min sommerfugl! Min sommerfugl. Men jeg vil også gerne flyve. Hvad lidt? Jeg kan godt hjælpe dig. Maveplasker! Det var fedt det der. Oh god! Nej. Yes! Jeg ramte dig ikke. Det er lige værd. Du er ikke vandet! Au! Det var ikke vandet. Ja! Jeg ramte vandet! Perfekt! Nice. Det var planlagt. Ja. Så er det min tur. Whee! Helt på stenen. Du ramte lige stenen. Nå. Her kommer jeg! Nå, men så har jeg lige et andet køretøj, du lige skal... Au! Au. Nå. Smågas.
Jeg gider ikke tage den lange vej. Skydive! Nå, jeg troede, jeg havde en faldskærm. Det havde jeg ikke. Nice. Skal vi svømme? Ja, det skal vi. Vi tager vandvejen. Ja. Som er sådan nok lige her. Det tror jeg, du var fuldstændig ret i. Yes. Så tager vi den her. Flighten. Ja. Vi har bare pænt mange helikopter lige i røven af os. Og de er gode til at ramme mig, synes jeg. Men det er godt, at det ikke gør noget at skade bilerne i det her. Okay. Var det? Nå, skyld. Jeg skulle simpelthen flytte mig. Jeg holdt i vejen. Jeg kan godt se. Kør! Du er i vejen! Nej, det er dig, der er i vejen. Flyt dig! Du er i vejen! Baglæns! Flyt dig! Nej! Der er tog. Ej! Holy shit! Det var... Så han kørte sådan fremad, og så kommer toget bare lige pludselig, og så ramte en ind i bilen, og så sprang den. Jamen sådan det jo. Vi prøver bare igen. Jeg bliver skudt af folk, der er på cykler. Okay. Ah! Hjælp! Jeg ved ikke lige, om I vil følge med mig her. Jeg kører ikke særlig godt. Det var politi efter dig. Det gør ikke noget. Det er lige meget. Det er lige det gør bare sådan her. Du er professionel. Professional. Ikke mere. Wow. Ikke mere. Nu er jeg ikke professionel. Nej. Jeg skal også lige tilbage til min virksomhed, så starter jeg bare lige en ny. Ja. Så kan du også være med fra starten af, Power. Hvad fanden? Nu har jeg politiet efter mig. Hvad har jeg gjort? Hvad der? What? Det var sådan, nej, en dejlig dag. Vi har bare kørt over. Så? Sådan. Skal du starte en ny, eller? Ja, jeg har lige startet en ny. Jeg skal bare lige ud. Nej. Jeg var jo lige her og kørte ikke ind i det. Ja, jeg kunne godt se det. Du var lige i røven af mig. Det var sådan, kan du så lige dyttes? Der står undead, astronaut og en monkey. What the fuck? Der er en astronaut. Jeg ser aben. Jeg skød en astronaut. Jeg skød aben. Nej, han lever sgu stadig. Ja. Nice. Jeg er politiet efter os. Det er korrekt. Det tror jeg ikke på. Limousine! Ja, så ind med dig. Sådan, nice. Limousine! Det er jo det perfekte køretøj, det her. Power, skal du med i limousinen? Ja. Ja, min dør er stadig åben. Hvorfor er den Jeg har bare lige fjernet politiet, så jeg ringer til Lester. Det var nok egentlig en god idé. Inden jeg begynder at sidde inde hos jer. Jamen, jeg gør lige det samme. Lester! Så stopper I kraft uden. Okay, det er dumt. Jeg fjernede politiet, og så fordi han kørte ind i mig, politimanden, så fik vi politiet efter os igen. What? Okay, bare kør det over så. Jamen, det gør jeg også. Jeg er på vej. Hej, Power. Au, min numse. Så er der ikke mere en limousinetur. Det er slut. Du har brugt banal. Så skal I to beskytte mig. Du finder din egen bil. I er rigtig gode til at beskytte mig, synes jeg. Power, spring dem i luften, gør et eller andet. Jeg er din guardian angel. Ja. Jeg skal nok beskytte dig. Mange tak. Undgå at køre galt. Du kan aldrig fange mig. Bare rolig, jeg har en metode. Som der er idiotsikker. Sådan. I lost the cops. Nu dør jeg. Nej.
Nix. We did it. Satan. Nu skal jeg kappe. Altså, af for helvede, kraftedeme. Altså, satan. Ja. Hej, ja. Bitch. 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 Af for helvede. Stop med det der. Det var ikke sødt nu. Nu synes jeg faktisk lige, at vi opfører sig pænt nu. Nej, nu synes jeg faktisk, vi hører nu. Nej. Kan du så fat? Nej, jeg tænkte det nok. Og så er snart level 332. Lige røv. Det gik ikke så godt. Ej, der er et jetfly. Det vil jeg gerne have. Nej, ikke mere. Det var de ikke så glade for. Så jeg kan godt finde ud af at flyve, kan jeg ikke? Jo, det kan du. Bliver de sure, hvis jeg ja, det gør de. Wow, okay. Hvad skete der? Jeg kørte bare lige ved siden af en tank, og lige pludselig så var den bare sådan lidt, okay, jeg er sur på dig lige nu. Så var du der. Ah! Wow, ah! Jeg gad ikke mere. Det er så godt ud af distancen, det der. Bro! Flyv! Jeg tror lige, du skal have vendt den rigtigt. Hvad med, du stopper bilen? Hvad, kan ham der ikke dø, eller hvad? Han er død. Nej, ikke på min. Han holder stadigvæk pistolen, som om han stadigvæk var i live. Jeg køber sgu den her. Ved du hvad, det er så i orden. Skal den så være hvid? Skal den være sort? Nej, jeg triller rundt. Skal den være sort? Jeg triller rundt. Ikke til det ud af kontekst, der. Lige Varian. Jeg kan ikke komme forbi. Jeg vil forbi nu. Hjælp det. Ja. Hvad skete der lige? Jeg smadrer bare ind i ham. Nej, Smadrer bejen i ham. Der er lidt tæt på, at vi skal køre helt ned til Nordpolen. Helt ned til Nordpolen. Jeg tror, Nordpolen ligger nordpå, Power. Så tror jeg, vi skal op. Nå. Hej. Au. Det er derfor, vi skal snige igen. Slask. Ups. Fuck, der kommer en vagt. Tilbage. Jeg skal ud og skide. Det skal jeg også. Skal vi holde hinanden? Der er en herude. Jeg skal ikke skide alligevel. Jeg skal ikke skide alligevel. Pæl! Ej, pæl mere! Au, for... min røv! Den sidder fast! Jeg kan komme fri! Hjælp! Jeg er fanget! Hjælp! Okay, sådan der. What the fuck? Hvad fanden laver I? Du ved den der, den der spoil, jeg har bag i røven, ikke? Ja. Selve den tykke pæl, den sad fast. Så jeg blev ved med at dreje rundt hele tiden. Jeg går glip af det hele, synes jeg. Fuck, hvor var det sjovt. Igen, den holder bare hernede, midt ude i sandet. Jamen, den skal også lige på stranden. Ja, jeg lufter min jet. Ja, den skal lige ud og se på damer. Ja, men det tror jeg fandme også, den gør. Klamme støder, altså. Ja, jeg tror den, fordi den havde en date med en anden jetfly, men den kom aldrig. Ja, min jet blev catfished. Ja. Nå, men jeg sidder i den nu. Jamen, goddag. Det var så ikke den. Nå. Kom helt derop. Hvad nemmest, tager du den, eller skal jeg bare køre det op? Ja.
Okay. Mindre detaljer. Nå, men så ved jeg, hvad for en det er, så det er nok den der patrol, så. Yes. Det behøver vi ikke lige snakke om, det der. Hvad skete der? Du ved, man trykker jo på G for at få hjulene op. Åh. Ved du, hvilken tast, der ligger lige ved siden af G? Det er der, hvor du flyver op, er det ikke? Det er F, der ligger lige ved siden af G. Åh, det er F. Kan du se os, Power? Hvad? Kan du se os? Nu kan jeg! Oh my god! Oh shit! Så var vi der. Hvis min bil ikke var der, så havde det ramt mig. Kom så videre med dig. Kan du så lade være med at hoppe her? Nej, skal du fandme da ikke bestemme. Kan du så komme videre? Jeg prøver. Det var ind i maden. Jeg bliver skudt på her. Au, au. Sådan der, I'm good to go igen. Ja, det er vi ikke rigtigt. Det er vi ikke rigtigt. Klar den. Ja. Skal jeg bare køre i forvejen? Ja, det gør du bare. Kæft, jeg hader at køre, når det regner, mand. Det var da helt utroligt. Ellers er det bare bilen, der ikke er egnet til regn. Ja, det er den er heller ikke. Den er i hvert fald ikke egnet til det her terræn. Hold da op. Wow. Ja, det er sådan noget, den kan. Den har det hårdt. Ja. Så lige præcis den, jeg ikke rammer, er den, jeg skal ramme. Ja, hvor er det typisk. Det var da lige godt satans. Okay. Jeg kan ikke ramme ham bare. Er han sindssyg? Jamen, han undviger alt. What? Nu er der får jeg ham. Er du klar? Ja. Han undviger kraftigt med igen. Og så, jeg kan godt ramme hans, security, halløj, dem der flyver rundt om ham. Så nu er der kraftigt med run på. Nu skal jeg sat med vise dig. Han undviger kraftigt med igen! Og for hver gang jeg flyver... Jamen, og for hver gang jeg flyver forbi ham, så vender han rundt, og så er han lige så hurtig som mig. Nu skal jeg fandme det igen. Nej, så er det forkerte, jeg flyver ind i. Han er meget nede på jorden i hvert fald. Den når bare lige at gå væk fra homingen. Kom nu her! Din spasser. Så er det dødt over. Ja, det siger jeg da også. Hvad gør jeg? Hvor kraftigt nok. Hold da kæft, det ski, eller det der helikopterpis. Ja. Holy shit. Ej, det der, det var... Men vi klarede det. Ja, det er præcis. Lige i sidste minut. Hold nu kæft, mand. Sovs. Ja, det siger jeg også. Ja, det siger jeg sgu også. Yes. Kan du så køre ordentligt? Jeg har en ven, der er online. Wow. Det er mig. Nej, det er Power. Det er også mig. Også dig, ja. Du må også gerne. Hej. Jeg stoppede bare, så jeg bare knæks. Jamen, så var vi her vel. Uh-oh. Nej. Don't draw attention to myself. I won't. Hej. Er der en anden, der vil køre? Jeg er ligeglad.
Nej, døren, hvad fanden? Hvad skete der? Hvordan fanden skete det lige? I don't know. På min skærm, der åbnede ud, og så helikopteren skudt i den dør, og så røg den bare af. Ved mig, der åbnede jeg døren, så fordi du åbnede døren ved siden af, så døren der bokkede bare op i luften. What the fuck? Så fandme sjovt ud. Jeg er ikke med i det her gale hus. Au! Nå. Blev du kørt over? Ja, jeg gjorde så. Jeg skød dig i skulderen, og så blev du kørt over. Ja. Vi er kommet til Florida. Nej, Nå, ikke mere. vi er i Californien. Wow! Hej. Jeg så ikke det skete. Look at this speed. Men der skete ikke noget. Jeg kan faktisk ikke huske det. Wow. Så du lige det. Jeg kan nogle tricks. Men jeg har lige tricks. Vi skulle lige blære os, inden vi skulle derhen. Ja, lige præcis. Vi var lige excited sådan, wow, prøv lige at se her, så er friheden. Ja, ja. Wow, wow. Jeg tror, det er den der, vi skal have fat i. Hvorfor får jeg politi efter mig? Fordi du er sammen med os. Nej. Au, for helvede. Ja, det var sgu da Jeg næste, mistede det den der. lastbil bag i røven. Det er faktisk virkelig skræmmende bare at have den her åben, imens du bare kører. Wow, hvad sker der? Power! Jeg kan se vand. Power, ikke bakke mere. Ikke bakke mere. Jeg var i first person der. Hvad skete der? Det var fordi, jeg kørte ind i ham der motorcykelmanden der. Nå ja, han var også dum. Ja, og så kørte jeg under den motorcyklen. Fuck. Kan du overhovedet få den op her derfra? Jeg håber jeg lidt. Ej, ja, jeg kan køre. Nej, Au! Hvad power? nej, jeg kan ikke komme op. Nej. Power! Nej, vi skal bare tage brugmaskinen. Sådan. Vi skal bare have brugmaskinen. Hvad fanden sker der? Vi skal bare have brugmaskinen. Tag brugmaskinen. Jeg skal lige have luft. Ja, den her der. Okay. Tag brugmaskinen. Jeg ved det godt. Og Sådan. Jeg ringer efter noget. Ja, flot der, det mener jeg der. Vi har to motorcykler. Nej, men jeg har noget. Jeg vil gerne køre med dig. Vil du gerne køre med mig? Ja, jeg vil så. Det Ved var du det? too close for comfort alligevel. Sådan kan det jo gå. Sådan er det. Hvad så, Power? Jeg ved, du elsker rutsjebaner. Det går ad. Kilder lidt i maven. Og så? Så? Yes. Fragt mig. Nej! Nej, fuck dig. Fragt. Hvad siger du? Jeg skal sige, hvad siger du dog? Painting. Fuck mig. Nej, fragt. Nå. Så hør dog efter, knægt. Uh-oh. Au! Hvad fanden laver I? Du dræbte mig også. Gjorde jeg det? Ja. Hvordan? Aner det, jeg stod bare, du dræbte os. Nå, sådan der. Sådan. Ja. Sådan, mand. Hvad fanden kan du... Ja. Nu skal du kraftedeme stoppe. Ja, småt. Sådan. Ja, sådan du. Min bil. Mig. Mig. Hvad fanden? Au. Kan du så stoppe med det der? Flyt dig. Bitch. Nu holder du op. Ja, kraftedeme nu. Kan du fatte det? Bitch. Nå. Hvad? Vi skal 7 kilometer, det magter jeg ikke at køre. Oh. Den vil jeg gerne med det. Hjælp mig! Nå, det er din nu. Tak. Ja, giv mig et boost. Ordentlig boost. Ikke der! Shit.
Uh-oh. Ja, så må du hygge dig der. Vi ses. When life gives you lemons, you make them orange. Oh. Words to live by, you know. When life gives you lemons, you run them over by a train. Ja, yeah, det kan man også. When life makes you lemons, you make them into glasses. And then you wear them. When life gives you lemons, you make them into a horrible family tradition. When life gives you lemons, you make boat. When life gives you lemons, you become airborne. Yeah. When life gives you lemons, you make them a lemonade. When life gives you lemons, you make them into juice that makes your head explode. When life gives you oranges, you make them lemons. Jeg kommer nu, Power! Ash! Ash! Oh my god. Så. Så hop op, din fucking... Nå. Uh-oh. Jeg vil anbefale dig at sætte dig ned. Jeg kan ikke sætte mig ned! This is gonna be a bumpy ride. Jeg kan ikke sætte mig ned! Har du prøvet at trykke F? Der sidder lige der. Jeg kan ikke! This is gonna be a bumpy ride, my good sir. Hold på maske og underbukser, eller hvad fanden du har på. Action! Ja. Oh, sorry. Appearance. Hvor er min mask? Har du ikke lavet sådan nogle outfit presets eller hvad? Nå, men jeg gad heller ikke køre med. Men for... Ups. Perfekt parkeret. Ja, præcis. Yes! Nå, så er det en sidste fucking finally, altså. Au! Okay, så kører den. Så kom. Det er også en måde at gøre det på. Vi ses. Nej. Prøv nu lige at høre her. Gider ikke det der. Det var altså træls. Jeg er en god sniper. Trust. De skød efter mig. Fucking finally. Brækker mig lidt. Det kan jeg høre. Finally. Altså. Det lød godt nok lækkert. Det skal lige for Arnold også. Hej. Goddag, unge mand. Det var sgu Goddag. længe siden, jeg har set dig. Ja, jeg hedder faktisk Erik. Det er sgu da min oldefar, der hedder Erik. Ja. Det er fandme lidt i det, mine. Ja, siger du. Ja. Jeg er entusiastisk, min grimme person. Jeg er sort. Ja. Nu skal jeg ud og lave en pølle. Nå, Jeg skal ud og skide, kan de fatte. så gider jeg ikke være med mere. Det skal de. Nej. Her kommer Mickey Mouse, Kuphus, kom og se, hvad min pæk kan ske. Jeg vil køre. Jane, jeg vil køre nu. Nej, nu vil jeg gerne køre. Nej, jeg vil køre. Hallo? Okay, så. Ja, du så. Nej, jeg vil køre her. Nu synes jeg godt lige, vi kan høre efter her. I får pengene. Nej, Andreas han får pengene. Det er ikke. Jeg vil ikke sidde sammen med Andreas. Hvad har jeg gjort? Hvad laver du, mand? Kan du så få den her? Kan du så køre? Nu Jeg kører du pænt. Jeg kan ikke se, hvor jeg kører. Det er godt. Ja. Kan du så Fortsætter køre så ordentligt? Nu fortsætter vi. Her, kan du lukke den her? Ja, kan du lugte den her? Den lugter af tjalfe. Den lugter af Ida. Det håber jeg ikke. Ej, det håber jeg heller ikke. Det bliver her. Okay. Nej, for. Eller vi har så... Ja, vi har så live. Ja, I know. For helvede.
Sådan. Der er åben. Det var hurtigt. Hvad sker der? Nej. Hallo? Hvad fanden? Hvad fanden? Wow. Your CEO quit. What? Fedt. Der stod også bare, du levede. What? Jeg skulle da bare til at tage pengene. Hvad fuck? Eller vi var på vej til, nu sidder jeg fast herinde. Hallo? Jeg vil gerne ud nu. Hallo? Au. Hvad skete der? Jeg var ude af bilen og døde. Jeg hopper ud af bilen og landte direkte ind i en lygtepæl. Og så døde jeg. Au. Kør du over din tær? Det gjorde du. Hallo, nu vil jeg altså gerne prøve at køre. Nej. Okay. Kom her med sådan en nej. Okay. Power, jeg siger, når du skal dreje, okay? Nej, bare ud med hånden. Okay. Bare fortsæt livet, det er super fint. Lidt til venstre, lidt til venstre, lidt til venstre, lidt til venstre. Bare fortsæt livet. Højre, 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 højre. Ja, nej, det er alt for meget, det er alt for meget power. Ja. Så er vi her. Nå, det tror jeg. Nej, igen. Han forsvandt. Hvorfor skete det igen? Det fucker sgu da op, det her. Ja, det gør det. What the Jeg kigger bare foran, så bare sådan på noget eksplosion. De skulle flytte sig. Ja. Er det ikke rigtig power? Jo. Au. Jeg røg helt hen i busken. Så er jeg godt. Jeg tror, power, det er fordi, det er ikke mig, der kører. Det tror jeg ikke, det her. Jo, jeg tror, det er derfor. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jo. Nej. Det er snyd. Nej. Så går I først ind, så står jeg her. Ja. Hvis jeg... Den ene dør kan ikke åbne. Please ikke fuck up. Please ikke fuck up, jeg svæver. Ja. Mantrap. Det... Oh my god. Det bokker helt vildt lige nu. Men det ser ud til, at det lykkes. Nice. There we go. Let's go. Hey, go. Så tag alt det, I kan tage. Vi har næsten 3 minutter. Ja. God tid. Ja. Rigelig. Det er så fint. Det er penge, mand. Det er så dejligt. Jesus Christ. Og vi får ikke en skid power. Nej. Nu bliver du kraftig med der. Du kan kraftigt blive her, kan du? Kan du så fat nu? Nej, det kan jeg i hvert fald ikke. Nu går jeg med. Nå. Sådan der. Nej! Ej, jeg gider seriøst ikke. Hvorfor fucker det op? Jeg går også ud og spille, jeg gider ikke mere. Det er virkelig irriterende. Ja, meget. Fucking lortewalks, der fik sig slort. I'm a gamer. But I'm a noob. Nice. Hvad fanden skulle det til for? Det var min security, han var fyret. Lad lige være med det. Ej, det var ikke sødt. Au. Nu synes jeg lige. Hvad har min bil gjort dig? Stop med det. Spark den her. Nu skal Jeg jeg lige... godt lige stoppe. Jamen... Aha, du kan... Au, okay, au. Det var da ikke sødt. Jeg skal lige hurtigt herind. Giv mig lige 2 sekunder. Det er i orden. Nyder de din panje? Ja, det er da dejligt. Det var godt.
Det er dejligt, Karl. Camilla, din kraftedeme smatso, nu skal du kraftedeme lige lade være med at tage børnepengene fra mig. Nu skal du kraftedeme høre her, det er eddermame ikke acceptabelt, at jeg skal lægge ude med, at du ligesom anmelder mig, fordi at jeg har været et svin over for dig. Så Joker, så skal vi videre. Det var smukt. Mange tak. Det kunne jeg godt lide. Det kunne jeg ikke. Nå. Men det er jo smukt. Så var vi der. Tak skal de have. Det var så lidt. Bitch. Nå! Bitch. Skal de med? Ja, tak. Er de med? Alle sammen, der kører med mig, de er altid sådan lidt formelle. Og så er jeg selv bare sådan en bonrøv. Hvad bomber er du? Er du også kommet fra Jylland nu, eller hvad? Ja, jeg kommer lige, ja. Hvad fanden siger du? Ja, men jeg var lige over, ja. Er det sådan, du hører? Ja. Er det sådan, du hører også fra Jylland, eller hvad? Ja, i hvert fald. Ja. Det er jo hyggeligt. Enig. Det er jeg godt fortælle dem. Jeg er torsdag i fodstag. Ja. Ej. Ja. Op til. Du flyver. Og det kan vi da også godt. Ja. Så, røg i bunden. Nu har vi ingen røv. Ej. Ej. Det er jo så hyggeligt i gang med her i Jylland. Ja. Det er jo dit yndlingssted at være. Hey! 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 Jeg er klar nu, hvis jeg er jo i Weidmar. Nej. Nå. Men det var alt. Tak for i dag, du. Ja, det var så lidt ude i set. Jamen, kommer du, eller hvad, Power? Ja. Au, for helvede. Au! Ja. Okay, Andreas. Det der, det vil jeg så sige, det var du lidt selv udenom. Nej. Det var bilen ved siden af mig. Og derfor kørte du ind i mig. Ja. Jamen, det er jo det eneste rigtige, det kan jeg godt se. Søren, Aha. jeg fandt en gennemsigtig cola-slik. Sådan. Se. Helt gennemsigtig. Damn. Jeg fandt en til. Har du simpelthen fået... Andreas, du skal købe en lotto-kupon. Det kan jeg lige så godt sige til dig. Jeg fandt 2 gennemsigtige cola. Power, du må gerne være min gennemsigtige cola. Hvad var det for en reaktion? Ja. Bare som om du har ventet på, at jeg har spurgt. Jeg har ventet i 20 år. Bare sådan, hvornår har Line, der spurgt om. Endelig var det min tur. Det har altid været din tur. Er det det? Ja, de gennemsigtige cola er meget specielle. Jeg sagde nogle par år, han er min gennemsigtige cola. Ja, det kan jeg godt mærke. Jeg kan mærke det! Sådan, nu kan jeg mærke det. Vil det være med her fra Sørgelsen? Det vil jeg satme godt. Ombord på den gennemsigtige cola. Tak skal de have. Det var så lidt. Det var så lidt. Jeg takker også. Vi bytter. Bytte købmand, bakke mig tilbage. Jeg er på vej. Det var ikke engang nødvendigt at sætte den way. Hvad fanden, Power? Jamen, jeg kan lave her. Oh shit! Det gjorde lidt ondt. Jeg lever. Kan du så parkere bilen ordentligt? Hvad fanden breaker du bagved? Nej, jeg står og set saks papir med mig selv. Hvad fanden? Vil du ikke herom? Vil du sidde sammen med Power? Hvad fanden? Nej! Jeg er bange. Hvad fanden? Hvorfor er det bange? Jeg sidder bare og spiller heroppe foran. Ja, det gør jeg også her bag. Spiller den af. Det gør jeg også her bag. Vi skal spille sten, saks, papir. Jeg kan ikke finde ud af sten, saks, papir. Jamen lad mig vise dig det, min knægt. Du kom bare sådan her. Lad mig vise dig det, min knægt. Okay. Wow, au. Vi fortsætter sådan her, kan du se. Ja. Hvorfor kigger du tættere på?
Lad mig lige hjælpe dig. Det der. Jeg sidder godt fast der. Så skal du lige have et Hjælp! skub. Ja, jeg sidder fast. Nej. Og vi skal lave på den anden side. Yes. Sådan. Ja. Bauer, jeg vil med. Au. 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 Nå, du er død. Nu sidder jeg her. Nej, kan du så lige flytte dig? Det er faktisk min sædeplads. Okay. Så nu skal du se. Sten, saks, papir, min ven. Sten, Saks, papir. Er du klar? Sten, saks, papir. Det var papir. Det fik jeg også. Jeg gider ikke det her pis mere. Nej, vi skal sidde i det. Kan I så sidde? Okay, jeg skal lige have en faldskærm. Nej. Du er bare glad. Oh shit. Sten, saks, papir. No! Jeg slog sten. Jeg slog mit hoved. Det gjorde du i hvert fald. Lad mig lige hjælpe dig. Jeg er klar. Hjælp! Politi! What? Ja! Hvad fanden? Du kan ikke bare spille den af. Det gør jeg heller ikke. Det gjorde den på min skærm. Og jeg skiftede våben. Det er nok derfor, det lignede. Ja, du sad bare wanket den af der. Ah! Du skal derned. Hjælp! Jeg tror faktisk bare gerne, jeg vil sidde her. Det er altid hyggeligt. Hold godt fast, næste. Stop! Jeg holder fast! Og derfor har jeg en faldskærm. Jeg er blevet knust af bilen. Og du døde også, Power. Hvad fanden? Jeg hoppede ud. Men derfor havde jeg en faldskærm. Den blev brugt fornuftigt. Hvad fanden, vi skulle flyve sammen? Jeg fløj også. Du er min skat. Yeah! Au! Lad os spille sten, saks, papir. Nu er han blevet helt hooked på sten, saks, papir. Sten, saks, papir. No! Han skal lige finde hans sten, saks, papir. Han har glemt, hvordan man gør. Jeg ryger lige hurtigt. Had. Nej, det er godt, det er. Hvad fanden, du skal ikke puste mig i hovedet. Sten, Jo, ja. saks, papir. jo, det er sundt. Sådan. Sten, Sådan. Hvorfor Det er så godt, vi er. Hvorfor er du tæt på mine hænder, hva'? Det er nu, når jeg drejer, mener jeg. Jeg vil op. Jeg vil op. Nej, du kan ikke komme op. Du sidder fast nu. Det her, det er så hyggeligt. Det er sådan en søndagskøretur. Kan I mærke det? Ja. Ja, for helvede. Det er en rigtig ferietur, det her. Ja. Så for... Au! Du laver på mig! Vi er toget nu. Go! Choo-choo! Foot. Hvorfor er jeg så langt ned igen? Ikke lige at være langt ned. Det er fordi, du beundrer, hvordan Power han har hans teknik i sten, saks, papir. Skal du have til jokerkortet? Oh god. Skal du lige smage den gennemsigtige cola? Fy for helvede. Der kommer et tog, gutter. Jeg tror lige, Gå, stiller vores tog. Au. Hvad Sten, fanden? saks, papir. Og... Saks. Ja. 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 Så enten så spiller jeg sten, saks, papir, eller så spiller jeg sovs, creme og creme fraise. Nej, vi spiller kiks. Det behøver jeg ikke være en del af. Nej, vi spiller kiks. Jeg kan godt se, hvor roligt du bare tager det. Nej. Okay. Fint nok. Nej, vi spiller kiks. Det er roligt, bare fuldstændig glad. Det gør du. Du er kraftedeme god Hvad til. for en knap er det for detonate proximity mine? Der er 3. Åh! Jeg døde igen. Det var bare ordentligt slam dunk, det der. Ej, jeg brænder! Det gør jeg også. Det er dejligt. Det er dejligt. Det er dejligt. Og sådan, I'm hot. Vi er professionelle militærmand.
Er I to militærmænd? Hvad fanden? Ja. Hvad fanden er jeg så? Jeg er sgu da gået forkert. Hvad fanden er du? Er det en imposter? Ja. Og heldigvis så er der ikke liv på i de her prep-missioner. Det er altså dejligt. Det er dejligt. Min ryg blev bare slidt op. SOS, hjælp! Gris. Oink, Nej, oink. vi har bare fundet et hjem til dig. Oink, oink. Oink. Oink, oink. Hvad fanden har du en masse på? Hvad fanden Oink, vi har en oink. gris med? Oink, oink. Den er sgu da sort, den gris. Oink, oink. Oink, oink. Okay. det sagde jeg bare ikke. Så vil jeg hellere have, at du siger i dag. Oink, oink, wigger. Ja, det er bedre. Det er godt. Den kan nogle ord, den her gris. Hej, vi skal have noget frugt. Jeg vil godt tage mig banan. Oink, oink. Oink, oink. Oink, oink fik banan. Oink fik banan. Oink, oink snurrer rundt. Oink, oink ferietur. Ferietur. Oink, oink hippie hurra. Oink, vi fejrer. Ja, vi fejrer. Oink, oink selvmordstanker. Oink, jeg er trist. Au. Oink, au, slidt. Ja, oink, jernskade. Oink, kommer du? Oink, Så du lige, når det var Andreas. Hjælp! Oink, bliver til bacon. Oink, flæsk. Oink, bliver til flæskesteg. Oink, glædelig jul. Glad jul. Jeg blev kidnappet af Oink. Hjælp! Ja, det... Oink. Slidt. Ja. Oink. Au. Det var da. Nu stopper I to med at lege. Jeg kan godt. Han steger mig som bacon. Og det var godt. Det er kilde. Nu er vi tilbage. Se, jeg fik os til at komme hurtigt ned. Hvad fanden har han spawnet mig? Au! Hvad fanden? Han er sort. Au, for helvede. Jeg blev stik til bacon. Han er bacon nu. Nå, flæskesteg. Nå. Ja, spis, nam. Øf. Oink. Jeg sætter lidt, jeg sætter lidt waypoint. Au. Nå, vi skal derhen. Okay. Oink, stjæle. Nå, det er godt. Lige flyt dig. Oink, kør. Kan I så sætte dem? Sådan. Oink, du kører. Jeg fik med jer to. Ja. Det var faktisk sødt gjort. De skal med her. Nej. Jo, de skal så. Yeah. Kan de så høre nu? Nej, jeg kan ikke høre. Nå. Nej. Kom så. Jo. Nu stopper I. Nu kommer de. Au. Andreas, der bare lander på fronten af min bil. Det var ikke sødt. Jo. Nå, nu er politiet efter os igen. Jeg har ikke. Det er fordi, du sidder deromme. Fuck. Jeg har ikke politiet efter mig. Men det er i vejen for mig. Så hvis jeg kører ind i en politibil, så får jeg dem efter mig. Ja. Vi må hellere skille os af med vores problemer, Power. Ja. Det har vi allerede gjort nu. Den her bil her, den har vist også set sine bedre dage. Nej. Den har altid været grim. Wow. Nej. Wow. Hvad fanden skete der der? Den er glitchet i væggen og det hele. Bliver du bange nu, eller hvad? Kan du så flytte dig? Vi sidder sådan lidt fast nu.
Hvordan ved jeg? Fordi vi sad lidt fast. Vi sad lidt i smørhullet. Så hvis der er nogen, der skal tisse, eller have en bid brød, eller noget slik, eller en sodavand, så er det nu. Fordi at jeg flyver bare hele vejen. Og det må jeg. Nå, tak. Thank you. Så er der slik til os alle sammen. Ja. Spiser du også slik i dag? Jeg spiser chips. Vi får vingummi. Ej, hvad er vingummi? Jamen, du må gerne få min vingummi. Okay. Okay. Jeg kan få en grøn fod. En grøn fod. Er du sikker på, at du ikke har svamp eller sådan noget? Hvad fanden? Og jeg vidste godt, at det var slik, men det lyder bare sådan, du må gerne få en grøn fod. Du må gerne. Men det lyder bare som en eller anden form for svamp. Vil du gerne have en grøn fod? Har du grøn fod? Det skal... Nej, det er hvis der var en form for svamp, der hedder grøn fod. Men det er der sgu nok. Jeg har ikke lyst til at google det, men der er det nok. Okay, grøn fod, det er en form for glas. Glas? Ja, et glas, der har en grøn fod. Godt så. Har du søgt på dansk eller på engelsk? Dansk. Må jeg lige prøve at se noget her? Jo. Uha. Nu er det din søgehistorie. Høj for satan. Jo, det ligner bare sådan en muk. Ja, men der er simpelthen en fodsvamp, der hedder grøn fod. Wow. Ja, jeg søgte på green foot fungus. Så kom der nogle pæne billeder frem. Jeg gider ikke at spise den her mere. I'm sorry. Jeg tror ikke, denne har svamp. Er du sikker? Jeg kan ikke love noget. Nu har den. Ja, nu har den. Nej! Jeg giver dig lidt skub bag. Kom så videre. Du skal fremad. Og så ud over. Wee! Videre! Fremad! Du kunne nogle tricks der, kunne jeg se. Videre! Videre! Wow! Shit! Ja, det er godt. Jeg så det godt lige. Wow! Kom så videre! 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 Oh shit! Ah! Videre! Videre! Oh, jeg stejler lige nu. Jeg hjælper dig videre. Fremad! Fremad! Du skal videre. Det er ikke tortur, det er gavmildt. Husk at dreje. Videre! Jeg eskorterer dig bare. Jeg hjælper. Der er en pæl. Kom så videre. Videre, fremad. Ja, det er lige meget. De er der bare. Det skal du ikke tænke på. Jeg er overrasket over, hvor dumt det her det er, og det virker. Jeg bliver bare ved med at stejle om. Bliver han bange? Bliver han troet? Tror vi ham nu? Jeg er også blevet til en medarbejder, jeg hjælper til. I kigger bare hen, og så ser jeg bare... Jeg hjælper. Let's see about that.
vil eksplodere. Hjælp mig. Ja, jeg kommer. Jeg prøver for et skub. Ja, jeg giver gerne skub. Wow! Og en flyvetur. Hvorfor er det sådan? Yes. Hvad fanden? Det kunne jeg så godt lide. What? Kan du så køre ordentligt? Nå, Ups. det var den bil. Wow! What the flip? Hvor ligger du Min bare i dør! Kan du så stoppe? Au, for helvede! Au, jeg blev skudt. Au. Jamen, det er altid sundt. Det er skide godt. Au. Ja, det er sundt. Og vi kan lide at blive skudt. Nej, Ja, det er sundt. Smagen af bly. Det er sundt. Jeg kan godt lide blyanter. Flyt dig. Jeg kan godt lide blyanter. De sover som en sten. Ved du hvad? Det skal også helt fair. Og det gør jeg ikke, fordi jeg... Hvad fanden? Jeg vil lige ved at sige noget, så ser jeg bare, at alle bilen bare bliver kørt ind i noget. Jeg mangler bare lige en. Jamen, jeg eskorterer dig. Jeg hjælper dig. Jeg kan ikke dreje. Så kører der pænt. Så stop dog. Nej, jeg vil ikke. Kan du så køre? Ja. Fremad! Til siden. Jamen, så drej! Frem og tilbage. Lige ud! Nej. Det lyder forkert. Lige ud til venstre, højre, op og ned. Kom så ind og ud. Kom så fremad! Nej. Jo! Du skal have lige ud! Nej. Kan du så? Jeg skal have lige ud. Det kunne jeg ikke lide. Det kunne jeg fandme godt. Kom så videre med dig. Hvad fanden? Ja, værk. Det er dig. Ja, det ved jeg godt. Kom så videre. Videre med så. Ja. Du kan ikke. Jo, jeg kan så. Jeg kan godt blive ved. Jeg kan ikke. Jo, du kan. Kom så videre. Nej, jeg kan. Jeg kommer ud. Ja, det er godt. Jeg kan godt komme ind igen. Kom her. Fuck af! Nej, jeg vil ej. Kom nu ind med dig. Sådan. Ja, så kravler jeg ud her. Nu er jeg top of the world. Fuck, lad. Så er der kraftigt en pyjamasfest op ved Andreas. Jeg skal med. Så. Det går forkert. Jeg må ikke komme ind. Nå, okay. Bliver jeg bare tvunget ind. Kom med ind. Det med drik. Jeg ringer til Fufu. Hvem fanden er Fufu? Det er Fufu. Der er pyjamasfest. Jeg vil lige pille ved dig. Ja. Pille. Jeg går bare fuldstændig her. Der er pyjamasfest. Yes. Jeg tror Pyjamasfest. Yes. Der er fest. Yes. Pille. Jeg tager ad. Hvad siger du dog? Så er der sat med party. Ad. Hvem fanden er det? Det er Fufu. Wow, hvad fanden? Mine ører? Jeg kan godt se det, hvad fanden? Du har fået sådan en dæmonhorn. For min skal så bevæge de sig. Ja, det gør de også for mig. What? Kom med at blive rørt af min dæmonhorn. Vi piller vennerne. Så er vi et par år derovre, der hygger sig med Fufu. Nu går jeg ned og sover og håber på, at det her det er bare en drøm.
Ej, what the hell? Kan I så lige flytte jer? Lige mærke den her. Jeg vil ikke mærke den. Hallo? Jo. Hun er jo bare efterladt deroppe. Jeg er bare efterladt Fufu. Ja. Haha. Jeg vil have maske på. Haha. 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 Nå, vi ses bare. Du må hygge dig med Fufu. Ja, jamen, det er så fint. Oink, oink, nigger!